Forestil dig en tid og et sted, hvor folk fra hele verden arbejdede sammen om at udvikle nye opfindelser. Opdage ny viden og forstå mere om vores univers. Et sted, hvor sproget var videnskab, der blev brugt til at gøre verden til et bedre sted. En sådan tid og et sådan sted eksisterede. Det er længe siden og er næsten blevet glemt. Mennesket har drømt om at flyve, lige siden de lærte at gå. Historien er fuld af legender og fortællinger om folk, der har prøvet at flyve. Det første vellykkede forsøg på at flyve var af kineserne, der fløj med drager omkring det 5. århundrede. Den første menneskeflyvning blev gennemført af en stor muslimsk opfinder, Abbas ibn Furnas. Abbas ibn Furnas blev født i Andula, Spanien, men han boede i emiratet i Cordoba, et af de største lærdomscentre i den muslimske verden. Hej med jer. Mit navn er Abbas ibn Furnas, verdens første pilot. Min svæveflyver inspirerede mange opfindere, især brødrene Wright, som byggede den første vellykkede flyvemaskine. Så de flyvemaskiner, du kender i dag, ser måske forskellige ud, men de bygger på den forskning, som jeg udførte i mange, mange år. En dag overværede ibn Furnas en mand teste det første faldskærmsudspring. Det gav ham en idé. I de næste 23 år studerede ibn Furnas flyvningens natur, og til sidst, da han var 70 år, byggede han et par vinger af silke, træ og rigtige fjer, og han sprang ud fra en klippe og svævede i luften. Ibn Furnas modige forsøg på at flyve sendte ham direkte ind i historien. Som vi kan høre, har store muslimske tænkere gået på denne jord, som lærte, videnskabsfolk, læger, filosofer og ingeniører. Det sande tegn på intelligens er ikke viden, men fantasi. Så hvis du tør at forestille, som dem før dig, vil du blive en, der skaber, en, der bringer drømme til livet.